Se mere om lidt, når vi skal på besøg i dette kulørte og utraditionelle hjem, hvor også Elvis bor. I Birkerød. Camilla og Michael elsker skægge og anderledes ting. De er også vilde med farver og gerne rigtig mange af dem. Vores hjem betyder rigtig meget, fordi det er jo både vores bolig og vores arbejde. Så vi har jo indrettet det, så vi kan holde ud og være her i 24 timer. Det skal være så lidt vidt som muligt. Og så meget os som muligt. Vi har det ikke godt med minimalisme. Så jeg læste engang, at hvis man kom ind i et sted, hvor der var rigtig mange ting over det hele, så vidste man, at dem, der boede der, de talte ufattelig meget. Det passer meget godt. Jeg synes, vi er lige gode om at bestemme. Vi bliver altid enige på et tidspunkt. Ja, vi starter med at være A og B, og så mødes vi. Altså på en eller anden mærkelig måde, så lykkes det alligevel for mig at få hende til at se lyset. Og lige måde. Ja. Og lige måde, ikke? Ja. Når de sammen med indehaverne af idéfabrikken, komtesse Camilla af Rosenborg og hendes mand Michael, skal en tur til... Her i huset sætter man pris på en god kop kaffe. Og det må gerne være en kaffe, som er lidt som man får det på caféerne. Prøv lige at se. Det er da kunst. Det er helt øjetært. Hva? Det ligner karamel. Fantastisk. Smager dejligt? Smager skønt. Jeg tror, at sådan en maskine, som kan fremstille noget, der smager så skønt, koster. Miles fuldautomatiske kaffemaskine bruger hele kaffebønner og har en kaffekværn af stål med stensikring. Den har en integreret mælkebeholder i rustfrit stål, der sørger for cappuccino med perfekt skummet mælk. Kaffemaskinen er købt hos Svanekøkken.